En kæmpe stor amerikansk online filmtjeneste kommer nu til Danmark. Netflix, som tjenesten hedder, vil flytte film og tv-serier fra fjernsynet over på bærbare computere, smartphones og tablets. 12 Monkeys. Den har jeg ikke set i lang tid. DR's teknologinørd Nikolaj Sonne har kastet sig over den nye filmdille Netflix. Drive er også en super fed film. Ja. Nu kommer verdens mest populære online filmtjeneste til Danmark med et gigantisk udvalg af alverdens film og tv-serier. Det er ligesom en buffet. Netflix er som at gå ind på en buffetrestaurant. Du betaler ved kassen, og så kan du bare æde, til du signer, ikke? Den voldsomt populære tjeneste Netflix har allerede næsten 30 millioner brugere, specielt i USA. Det fungerer ved, at man betaler et fast månedligt abonnement. I USA godt 50 kroner, og så er der et gigantisk udvalg af film klar. Den blå lagune, den skal vi i hvert fald ikke se, den er rigtig. Ny teknologi erstatter lynhurtigt den gamle i filmbranchen. Så nu kan det være, at Blu-ray og de efterhånden ældgamle DVD-skiver lider samme skæbne som deres mange forgængere. Og så er vi jo faktisk over i det helt nye. Netflix har simpelthen revolutioneret det amerikanske tv- og videomarked. Det kan komme til at gå ud over for eksempel udlejningskæder som Blockbuster. De har dog fortsat premierefilm, som først kommer senere til Netflix. Jeg kan høre også tændt for undertekster. Der findes allerede danske streamingtjenester, men Claus Bülow tror, at de får det svært mod en gigant som Netflix. De er taget med bukserne nede. Vi har her at gøre med en amerikansk tjeneste, som der i USA på rekordtid er blevet utroligt populær, og som også har udviklet sig til at være en af de mest elegante tjenester overhovedet inden for distributionen af video- og tv-serier over internettet. Og vi er helt totalt bagud på det danske marked. Den danske udbyder UC har næsten monopol på at sælge film via online streaming i Danmark. Med 9 millioner filmudlejninger om året er man ikke bange for at blive løbet over ende. Så vi tror sådan set også, at hvis man ser en 2-3 år frem, så vil vi stadig være den største. Men der er givetvis også plads til en stærk nummer 2, og det kunne være Netflix. Inden for musikkens verden er en tilsvarende abonnementstjeneste Spotify blevet enormt udbredt på bare et år. Det var bare for at se, om der var Dasboot. Det var der ikke. Hvordan og om Netflix kommer til at ændre måden, som danskerne ser film på, afhænger af præcis hvilket indhold og for eksempel hvor mange danske film og serier de kan tilbyde. Og det er vigtigt at sige, at der er ikke alt. Der er masser af ting, der ikke er der.